Velkommen til Vort 1. Vi laver en kort gennemgang i små detaljer og teknik. Allerførst, husk, må ikke gribe redskabet før der bliver sagt go. Så jeg siger til Christian, 3, 2, 1, go! Skiftet det sker ved 500 meter. Så ruller den videre, den næste tager over, og så ruller den til 1000 meter. Så det er 1000 meter, præcis 1000 meter i alt per team. Del 2 af Vort 1, det er thrusters. Det første punkt, I skal holde øje med, det er, når I går ned i jeres thruster ned i bunden. Værsgo, Christian. Så skal numsen være under vandret. Og det næste, det er, at vi holder øje med, at skulder, arme og hofte er i fuld lockout og viser kontrol over for dommeren. Øvelse 3 af Vort 1 er pull-ups, og det er faktisk ret simpelt. Det eneste, du skal sørge for, at du har hovedet over barren, og så skal du helt ned i strækte arme. Skalering i pull-up-stativet er med grøn elastik, det eneste valgmulighed, der er. Og du skal helt op, og du skal helt ned med strækte arme, og du må ikke kippe med elastikket. Og du må selv bestemme, om du bruger knæ, eller om du sætter det om foden.